Hej og velkommen. Vi skal snakke lidt om Charles Darwin. Darwin han blev født i 1809. Han var en naturalist af natur, det vil sige han elskede simpelthen at være ude i naturen. Han samler mange billeder og ting og sager i sine unge dage. Darwins far ville gerne have haft, at Darwin læste læge, og hvis han ikke ville det, så skulle det være præst. Så Darwin begyndte som 16-årig på universitetet på det, men han gad ikke rigtigt, for at sige det rent ud. Darwin gad det ikke, fordi han syntes, det var for kedeligt, og han kunne reelt set ikke lide blod. Men han mødte en biologilærer, Henslow, der senere spurgte, om han havde lyst til at komme med på en ekspedition, fordi så havde han en plads til ham på en 2-årig rejse til verden rundt, og det var på skibet HMS Beagle. Og han skulle være her sammen med kaptajnen Robert Fitzroy. Turen startede i 1831 og sluttede så i 1836. Så turen gik fra 2 år til 5 år, i stedet for de 2. Undervejs der så han selvfølgelig hele verden, og han oplevede en rigtig god mængde gode ting og sager for en naturalist og en naturvidenskabsmand. Så han gjorde store observationer, og det gjorde han blandt andet på Kap Verde og i Montevideo. Samt så kom han også til Andesbjergene, der ligger ved Chile. Og senere der kom han til det berømte Galapagosøer, hvor Darwin er mest berømt for at have udviklet sin evolutionsteori. Her på kortet kan vi se, at Darwin startede sin rejse i Plymouth, tog til Kap Verde, ned til Chile, Montevideo, Chile, Galapagosøerne. Og så lige en tur forbi Australien, det Indiske Ocean, Madagaskar og Sydafrika, og så hjem igen. Men det var de 4 steder her, der var mest interessant. Da Darwin og HMS Beagle kom til Kap Verde, satte han igen ud for at undersøge naturen. Han som før samlede dyr og planter ind, og den her gang fandt han også fossiler. Disse fossiler fandt han i jorden, hvor han fandt muslinger og andre havbundsdyr. Han opdagede, at fossilerne var i et hvidt lag mellem de andre jordlag. Og her er et udsnit af jordlagene, hvor imellem dem er det hvide lag. Og her var fossilerne. Darwin måtte konkludere, at det hvide lag var en gammel havbund, der var kommet med til overfladen, efterhånden som øen havde ændret sig og var vokset sig større. En vulkansk ø som Kap Verde kan vokse på grund af vulkanudbrud, og magmaen lægger mere masse til øen, eller hvis der kommer et jordskælv, der skubber havbunden op over overfladen. Og det var så det der må være sket flere gange gennem tiden, siden det hvide lag er kommet til over havets overflade. Igen satte Darwin ud for at undersøge naturen. Her gjorde han det et stort fund. Han fandt fossiler fra et kæmpe bæltedyr, eller hvad han mente var et bæltedyr, som vi i dag kalder for et kæmpe bæltedyr. Darwin synes, at den lignede nutidens bæltedyr, men knoglerne var alt for store, selvom de var noget nær identiske i hans øjne. Da disse kæmper ikke længere levede, var det logisk for ham, at denne kæmpe var en tidligere udvikling af den senere tilpassede sig og blev til de bæltedyr, vi har i dag. Nu skulle han bare finde beviser på, at hans påstand var rigtig. På billedet ser vi kæmpe bæltedyr og nutidens bæltedyr. Vi kan se, at skjoldet ligner hinanden, med hvordan skjoldet er inddelt i de forskellige led, og halen også har lidt de samme led. Darwin ankommer til Chile, og den 20. februar 1835, et lille års tid før Darwin vender hjem til England, ligger HMS Beagle uden for Chiles kyst. Den dag blev Chile ramt af et kæmpe jordskælv, og her fik Darwin bevis for, hvad han mente, der var årsagen til, som han så på Kap Verde, med det hvide jordlag og de muslingefossilerne. Darwin så, at efter jordskælvet var der klipper ved vandkanten, der var hævet sig op over en meter over vandet.
Han kunne nu se muslinger, tang og andet, der før var under vandet, nu var over vandet. Og dette var på en tid, hvor man troede, at verden ikke ændrede sig. Men Darwin havde nu set, at verden ændrede sig, og han havde herved et eller andet sted modbevist den tro. Galapagos. Da Darwin kom til Galapagosøerne, så det ikke ud af meget, og her stank. Her var alligevel masser at se. Alle øerne var forskellige, med forskellige dyr og planter. 2 typer skildpadder på 2 forskellige øer fangede Darwins opmærksomhed. Den ene havde en lang hals og et åbent skjold, mens den anden havde en kort hals og et lukket skjold. Den med lang hals brugte den til at kunne strække sig og nå op til at nå bærene fra buske, mens den med kort hals levede af græs og lave planter, som den kunne nå. Ellers udover det, så var de faktisk den samme skildpadde, Galapagos-skildpadden. Og jeg vil se på tegningen, hvordan forskellen er på dem. Darwin fandt også på de forskellige øer en samme art fugl, altså finker. De var alle sammen meget forskellige, men alligevel meget ens. Han lagde mærke til, at de hver især havde nogle forskellige størrelser, men også nogle forskellige næb, og næbene er de vigtigste af det hele. Nogle havde et stort og kraftigt næb, mens andre havde et smallere og mindre næb. Og så her havde de tilpasset sig til deres levested og den føde, der var til rådighed. Darwin mente nu, at alle dyr tilpasser sig sit levested, og kommer en art fra et sted til et andet, hvor den tilpasser sig det nye, og dermed forandres over tid. På denne måde kunne man så se, at der kommer nye arter til gennem generationers tilpasning. I 1836 kommer Darwin tilbage til England. Han arbejder på sin teori, og det tager ham sådan cirka 20 år. Han udviklede teorien, at alt levende udvikler sig fra tidligere arter, der enten er død eller har uddød eller har udviklet sig til nye arter. Og at naturen som helhed bestemmer, hvilke dyr, der kommer til at føre deres gener videre til næste generation. Dette kaldte han for naturlig selektion. Darwin blev for sit arbejde gjort til grin for sine teorier, og der blev lavet karikaturtegninger af ham som et abemenneske, fordi ifølge ham var mennesket udviklet fra et tidligere forfader lignende abe. Øhm, 20 år efter Darwin kommer tilbage, så udgiver han så sin bog, Arternes oprindelse,